Men Kasper, hvad var der lige sket med Mark og Marie? Ej, Sabrina, det er sjovt at sige det, fordi Peter har lige lært mig noget teori, der er så fedt at bruge til sådan en konflikt, som vi lige havde i dag. Okay. Yes, vi har en konflikttrappe, som er en trappe, der er delt op i 7 forskellige trappetrin. Og det første af dem bliver, at man mærker en uoverensstemmelse, og det er sådan set grundlaget for, hvad en konflikt er. Og det vil vi så nu se et eksempel på. Hej Marie. Hej. Vi skulle forberede os til den fremlæggelse på fredag Ja. i didaktik. Har vi lavet det? Nej, jeg var i byen i går, og jeg har så meget tømmermænd i dag. Men jeg skal nok lave det. Jeg skal nok lave det. Personificering, som er trin nummer 2 på trappen, det handler om at give den anden skylden. Her fokuserer man mere på relationen end på sagen. Man giver den anden person skylden for konflikten, og prøver at finde en løsning igennem og bearbejde den anden. Dengang, hvor du spillede GTA hele natten og kom lidt for sent, altså. Det er ikke det samme, når vi sidder her og skal forberede os til en fremlæggelse. Det er ret vigtigt, når vi går i skole. Det skal have en god karakter og sådan noget. Nå Det er typisk dig. Du er altid så uansvarlig. Altid. Nogle gange så er du da også uansvarlig. Bare fordi du er en stræber, så er det ikke altid, du lukker os andre ind i det der gruppearbejde der. Det skal man også. Trin nummer 3 på konflikttrappen, det handler om, at problemfeltet det udvides. Det her, der vil gamle sager blive inddraget. Det kunne for eksempel være, at Marie aldrig er forberedt, eller jeg har aldrig mødt til tiden. Du skulle da heller ikke nogen venner. Du er da også mega usocial. Det er da heller ikke. Det kommer da ikke an på, om man har nogen venner. Ej, men du er ikke et sjovt gruppemedlem. Hold nu op. På trin nummer 3 finder vi, at problemfeltet udvides. Her er der fokus på, hvordan problemet opstår, eller hvordan det gentager sig. Der vil blive brugt ord som aldrig og altid. For eksempel, Marie møder aldrig til tiden, eller du kommer også bare altid for sent. Her der er fokus på nogle normer og værdier, man har som person, og det bliver taget i fokus i konflikten. Trin nummer 4, det er samtalen, den opgives. Her vil de 2 parter, der er i en konflikt med hinanden, vælge at opgive samtalen, og den ene vil højst sandsynligt vælge at udvandre, hvis ikke de begge 2 ender med det. Jeg siger, det er en upræcis kommunikation. Man kommunikerer i stedet ved handlingen. Vil man vælge at udvandre, frem for at blive i nubbet, og prøve at løse det på det tidspunkt. Og så vil man højst sandsynligt efterfølgende finde nogle forbundsfælder. For eksempel kunne jeg tage den, Mark kunne ringe til mig og sige, hey Kasper, Marie, hun er en så. Nu går jeg kraftedeme. Så skrid med dig, mand. Ja. Trin nummer 5, det er, at fjendebilleder opstår. Her splitter man sig selv op i, det er mig og dig, eller os og dem, hvis konflikten er lidt større. Det er altså, konflikten det bliver en magnet for ens tilhørsforhold til hinanden. Man vil ikke fokusere på det oprindelige problem, man vil derimod fokusere på det generelle indtryk. Det kan for eksempel være, at Marie altid møder for sent op, eller Mark kan altid er skide stedig og usocial eller asocial. Og man har altid selv ret i det her sammenhæng. Man har aldrig nogensinde kunne forholde sig til den andens holdning og mening. Ja, nu skal du høre, mand. Jeg har lige snakket med Marie, og hun har igen ikke forberedt sig. Hun laver aldrig sine ting. Hun har altid tømmermænd, og jeg er fandme så træt af det, mand. Fuck, mand. Hun er bare sikkert ude og score en fyre og sådan noget. Totalt skank. Jeg tænker på, om vi ikke kunne lave en ny studiegruppe, for jeg gider fandme ikke at være sammen med hende mere. Fedt, mand. Fedt. Vi ses. Trin nummer 6, det er åben fjendtlighed. Her har hadet for personen overtaget frem for konflikten, som der var det oprindelige fokus. Man vil forsøge at skade modparten, for eksempel igennem mobning, eller ved at oprette grupper på Facebook, hvor man direkte giver udtryk for, at man hader den enkelte person. Og dem, der ikke tilslutter sig ens holdning, vil blive betragtet som forrædere i sammenhængen. Jeg er kraftedeme så træt af hende, mand. Jeg var fandme en fucking hadegruppe. Jeg kan fandme lære det. Som jeg lige har set i filmen før, skilles Mark og Marie som uvenner. Og det vil typisk føre til 7. stadie, som er i polariseringen, hvor der ikke er plads til begge personer i samme rum. Her vil du typisk se, at man ikke møder op i de samme undervisningstimer, eller man vil undgå hinanden, for eksempel i køen til kantinen eller lignende. Kan vi prøve det?